derude, og velkommen til en af mine mange Alexandras videodagbog. For den opmærksomme seer, så befinder vi os i et helt nyt lokal, og hvis I har set med i sidste uge, ja, så ved I jo, at Morten og jeg har flyttet en ny lejlighed. Så i den her uge, der kommer det til at handle lidt om min første weekend i lejligheden, helt alene, fordi Morten han skal have børnene i, ja, både den weekend, hvor I ser med, og også i den weekend, hvor jeg optager. Så i dag, fredag, kommer der ikke til at ske så frygtelig meget. Vi er oppe af eftermiddagen, det er omkring klokken 14 nu, for den opmærksomme seer. Ja, det var den stol, jeg havde på Kildemarksvej i Næstved, dengang jeg boede der. Følg endelig med. Morgen derude. Det her med lørdag morgen. Jeg har været op i næsten en times tid på nuværende tidspunkt, men jeg har rigtig slappet af, for jeg skal først ud af døren ved 11-tiden. Ja, så er det simpelthen blevet morgenmadstid. Jeg skal bare have mig et par madder, du. Og en god kop jordbærte, som er en af mine yndlingste. I dag, der skal vi på noget boligmæssigt inde i City 2. Tada! Stort vindue endda. Jamen her er bordet så, og mine gamle stole, jeg lige har fået tørret lidt af. Så er der ikke så meget mere om at sige end det. Jeg synes bare, jeg vil vise bordet frem. Det tænker jeg, det må være okay. Godt. Turen startede med, at jeg var forbi Matas, fordi jeg skulle bruge nogle rabatpoint, som jeg havde optjent. Nå, men efter jeg havde været Matas, så var jeg en smut tur forbi Normalen, og der fandt jeg over nogle fine dækservietter til den nye lejlighed. Og så havde jeg lige lyst til at holde mig en lille pause. Jeg ville ikke gå direkte til boligmessen, så jeg var lige rundt i lidt forskellige butikker og kigge. Jeg var blandt andet Søsterne Grene, hvor der var en god mango-te, som jeg overvejede at købe. Og i Søsterne Grene, der havde de blandt andet en konkurrence, hvor man kunne stemme på årets butik i sit tog. Så det gjorde jeg jo selvfølgelig nu, hvor jeg lige var der. Godt, da klokken var omkring 13-14 stykker, så besluttede jeg til, at nu var det altså tid til, at jeg fik taget mig sammen og komme op og kigge på det, jeg rent faktisk var kommet fra. Nemlig for at få lidt inspiration til lejligheden og se den her boligmesse, som der skulle være heroppe. Jeg har en lille flavor for citronolie, og der var altså en lille bitte stand, som havde en butik inde i København, og så fangede de mig lidt ved og den der snak med hensyn til citronolie der. Så blev jeg lidt inspireret af tanken om noget med en blå sofa, men man har jo lov til at drømme, og det var lige, hvad jeg gjorde det. Så fik jeg taget et billede af nogle planer, som de havde deroppe med hensyn til, hvordan Høje-Taastrup det så ud før i tiden, og hvad de har tænkt sig at gøre med det i fremtiden, og deres boligbyggeri og sådan noget. Men også, hvornår stationen blev taget i brug, og ja, alle mulige ting, hvornår byen egentlig sådan blev grundlagt. Og en længere historie er faktisk meget interessant lige at få læst lidt om. Når man kom ind, der var to døre, hvor man kunne gå ind, og den ene åbning, hvor man kunne komme ind, der var der fyldt op med dametøj fra alle mulige kendte mærker, og sådan. Så var der et lille prøverum, og det så så sødt ud, og det var så godt indrettet, og der var højt til loftet og alle de der ting. Så gik til højre i butikken, så var der alt, hvad man kunne drømme om til ikke decideret køkkenmaskiner som sådan, men boligtilbehør, der var håndklæder, og der var lysestager, og der var nogle specielle gryder, som jeg faktisk ønsker mig, som de sjovt nok også havde. Og helt klart et kigvær, hvis man skulle have været forbi de to på et tidspunkt. Så købte jeg bare et par handsker ved Borg og ID, og så var det meste af den tur faktisk færdig. Så er jeg hjemme igen, og nu tænker jeg, at jeg vil have mig et dejligt langt bad, og ja, så kan jeg jo også lige hurtigt vise bruskevinen frem. Godmorgen, så er det søndag, den sidste dag. Hvor jeg filmer i denne weekend. I dag der skal jeg op og træne, og så havde jeg håbet, at jeg skulle være sammen med min kæreste efter kl. 14, men jeg havde glemt at tænke på, at han skal jo desværre sove, fordi han jo arbejder nat.
Så det bliver en stille og rolig dag, lidt alene i lejligheden igen. Jeg må indrømme, at jeg begynder at føle mig en lille bitte smule ensom. Så er jeg på vej ud af døren igen. Den her gang, der venter mig en lille gåtur på omkring 5 km. Jeg er kommet hjem igen. Kæresten har lige været forbi med en kasse til mig, som jeg skal til at finde ud af, hvad der er i, og hvad det er for en af dem. Jeg skal til at spise, og jeg tænker, at jeg snakker lidt mere og mere, når jeg har fået noget at spise. Så har jeg også lidt mere energi. Og ja, nu sidder jeg her efter at have været over hos min søde kæreste og hentet mad til i løbet af ugen, hvor han forhåbentlig kommer forbi. Og forhåbentlig flytter ind fast, når de der patienter er blevet sat op. Udover det, så vil jeg huske at sige til jer, at ja, jeg vil faktisk lige bekendtgøre et lille mål, jeg har sat mig. Jeg er simpelthen sat på det mål, at med hensyn til vægten og sådan nogle ting, så per 1. marts 2020, der vil jeg være nede på 72 kilo, og det var simpelthen 72 kilo. Og nu var jeg omkring de 76. Jeg har ikke tabt mig sønderlig meget siden Helenas fødselsdag, selvom jeg overholdt det mål. Så nu har jeg sat mig et nyt mål, og den her gang, der lover jeg hjerte. Så nu er jeg simpelthen forbundet til at overholde det over for jer. Men ja, jeg tror ikke, der sker så meget mere i løbet af i dag. Ikke udover, at jeg vil begynde at redigere den her uges video en lille smule. Så jeg vil takke af for den her weekend. Det har været en speciel og spændende oplevelse at prøve at sove i den nye lejlighed for første gang. Hej! Og husk at passe godt på jer selv derude.